Det er jo startet ved, at jeg er gået rundt om et bassin i en svømmehal i Hvide Sande og drømt om en guitarpedal, som kunne sige en sjov lyd. Det største ved det, at det her med ikke at gå på kompromis med sig selv og holde fast i det jordnære og holde fast i det sjove ved at spille musik, at det faktisk er nok til at drive det, og at sangene nok skal blive hørt lige så stille. Det er ikke så stort, som nogen gerne vil have, det skal være, det her med musik, og det er talent, og det handler om at have den. Men nogle gange så er det også bare at tage det, der ligger lige foran, og så ja, fortæller jeg jo egentlig bare en historie. Hvis den står selv, så er jeg egentlig ikke så bange for at dele den med nogen, fordi i bund og grund, så er det jo bare en historie. Det er ligesom, når vi sidder og snakker sammen lige nu. I samarbejde med mine kammerater og mine spillemakkere, vi har lavet det selv, det her album her, og titelnummeret er til minde om min onkel, og til minde om at være sig selv i det, man laver. For ellers er det jo ikke dig, sagde han altid. Der var også noget